Hvordan kan man tale om sine følelser på dansk? Godt spørgsmål, Mikkel. At udtrykke følelser er svært selv på modersmålet og endnu sværere på et fremmedsprog. Ja, jeg husker mine første måneder i Danmark. Jeg kunne næsten ikke forklare, hvorfor jeg var ked af det eller frustreret. Det var virkelig ubehageligt. Det forstår jeg godt. Mange af vores lyttere har det sikkert lige sådan. Uden ord sidder følelserne fast i kroppen. Præcis. Hvis vi ikke deler dem, bygger vi mure omkring os. Lad os altså forklare, hvorfor emnet er så vigtigt. At dele følelser skaber tillid. Det hjælper også med at undgå misforståelser. Hvis jeg siger, at jeg er træt, ved den anden, hvorfor jeg er stille. Rigtigt. Det uddyber også relationer. Et enkelt jeg er glad kan skabe nærhed. Eller et ærligt, jeg er bange, åbner plads til støtte. I dag kan vores lyttere teste, hvilke følelsesord de allerede kender. Måske kender de glad eller vred, men mangler mange ord imellem. Ja, et bredt ordforråd giver fine nuancer. Så virker man mere autentisk. Jeg har oplevet det selv. Før sagde jeg ofte kun godt eller dårligt. Ja, det hører jeg også fra elever. Alt er okay. Men okay afslører ikke meget. Det forhindrer dybe samtaler. Og dybe samtaler styrker venskaber. De hjælper os på jobbet. Forestil dig et teammøde. En siger tydeligt, at han er stresset. Så kan teamet reagere. Ja, måske fordeler man opgaverne på ny, så opstår et sundt arbejdsklima. Det er også vigtigt i familier. Børn lærer at sætte ord på følelser. Rigtigt. Sproget giver følelser form. Uden ord føler vi os ofte hjælpeløse. Så første skridt er at erkende, at følelser er vigtige. Derefter kommer modet til at sige dem højt. Og netop om det taler vi i dag. Vi vil vise, hvordan man bruger enkle strukturer. Bare roligt, at vi bliver på A2-niveau. Vores lyttere skal ikke føle sig overvældet. Måske henter de papir og blyant. Noter hjælper med at lære. Eller de tænker bare med og føler med. Jeg vil gerne vide, hvor mange lyttere, der allerede har sagt, jeg er ked af det på dansk. Skriv til os. Jeres erfaring betyder meget for os. I dag begynder vi med hvorfor. Hvorfor udtrykke følelser? Vi har nævnt nogle grunde. Lad os gå dybere. Okay. At vise følelser er også respekt for sig selv. Rigtigt. Når jeg siger mine behov, beskytter jeg mine grænser. Og jeg giver andre muligheden for at tage hensyn. Et andet punkt. Kultur. Danskere værdsætter ærlighed. Ja, direkte, men høflig. At nævne følelser klart passer til det. Alligevel er nogen bange for at virke for personlige. Det er sandt, men det afhænger af tonen. Senere taler vi om høflige formuleringer. Super. Endnu en grund. At lære er sjovt, når det er personligt. Når et ord er knyttet til en ægte følelse, bliver det lettere at huske. Helt sikkert. Jeg glemmer aldrig ordet spændt, fordi jeg lærte det før mit første danske oplæg. Haha, det er et godt eksempel. Altså følelser er motoren for minder. Nu har vi samlet mange grunde. Skal vi kort opsummere dem? Gerne. At dele følelser skaber tillid, undgår fejl, styrker bånd, forbedrer arbejde, beskytter grænser, støtter kultur og hjælper læring. Perfekt. Det burde være motivation nok. Helt sikkert. Er du klar til næste etape? Helt sikkert. Så taler vi snart om de vigtigste følelseskategorier. Før vi går videre, tag en dyb indånding og tænk på en følelse. Skriv følelsen ned, positiv eller negativ. Det er jeres start. Senere ser vi, om I finder nye ord. Om lidt kommer de vigtigste kategorier. Lad os komme i gang. Bliv hængende. Opdag følelseskategorier. Velkommen tilbage. Nu skal vi tale om de vigtigste følelseskategorier. Ja. Når vi kender grupperne, er det lettere at finde ord. Præcis. Forestil dig en værktøjskasse. Hver kategori er et rum i den. Godt billede. Det første rum kalder vi glæde eller lykke. Hver dag har brug for glæde, smil, tilfredshed, stolthed. Alt det ligger her.
Jeg kan lide denne kategori. Den giver positiv energi. Vores lyttere kan tænke over, hvornår de sidst blev rigtig glade. Måske i går, da solen skinnede, eller da de fik en god karakter. Anden kategori. Stress. Og den kender vi alle. Deadlines, kø på vejen, larmende naboer. Det er vigtigt at sætte ord på stress, så den ikke bygger sig op. Rigtigt. Hvis jeg siger, at jeg er stresset, kan andre hjælpe. Tredje kategori. Forvirring eller usikkerhed. Det sker ofte, når man lærer sprog. Man hører et ord og tænker, hvad? Netop. At sige, at man er usikker, åbner døre for forklaringer. Og det tager presset væk. Ingen skal forstå alt med det samme. Den fjerde gruppe kalder vi frustration. En svær, men vigtig del. Noget lykkes ikke, man bliver vred eller skuffet. Når vi deler frustration, føler vi os mindre alene. Og vi finder hurtigere løsninger. Femte kategori. Ro eller fred. Det lyder dejligt. En gåtur i skoven, en stille aften. Mange glemmer at beskrive de positive rofølelser. Det er sandt. Man tænker oftere på stærke følelser, men rolighed er også en følelse. Sjette kategori. Spænding eller forventning. Som før en koncert. Hjertet slår hurtigere, men det er positivt. Spænding kan gøre en nervøs, men der gemmer sig ofte glæde i den. Sidste kategori for i dag. Tvivl. Usikkerhed om valg. Går jeg til venstre eller højre? Tager jeg jobbet? Spørgsmål som er jeg klar? Passer her. Præcis. At sige sin tvivl højt hjælper med at få klarhed. Lad os samle op. Glæde, stress, forvirring, frustration, ro, spænding, tvivl. 7 skuffer i værktøjskassen. Et tip. Skriv hver kategori på et stykke papir. Lad plads under til nye ord, I lærer, Så ser I, hvilke områder, der stadig er tomme. og I opdager, hvilke kategorier I ofte bruger. Jeg brugte før næsten kun stress og glæde. Virkelig. Midten manglede altså. Ja. Siden jeg kender flere kategorier, lyder mine samtaler rigere. Mine elever siger ofte, at de føler sig styrket, når de lærer et nyt følelsesord. Det tror jeg på. Sprog giver magt. En anden fordel. I opdager hurtigere følelser i jer selv. Og kan regulere dem bedre. Præcis. Hvis jeg mærker, at jeg er frustreret, kan jeg tage en pause. Eller hente hjælp, før frustrationen bliver til vrede. Kategorierne hjælper også med at forstå bøger eller film bedre. Ja! En roman taler om melankoli. I ved, så det ligger mellem tristhed og ro. Vores lyttere kan nu lave en lille øvelse. Tænk på jeres dag. Sæt hver time i en kategori. For eksempel stress i bussen om morgenen, så glæde ved kaffen. Så ser I, hvor farverig en dag er. Og I træner ordforrådet i ægte kontekst. Vi vil gerne høre, hvilke kategorier, der dominerer hos jer. Skriv til os, hvilke 2 grupper I mærker mest. Måske overrasker I jer selv. Nogle tror, de altid er afslappet, men opdager så meget spænding. Eller de finder skjult tvivl. Det er første skridt mod bevidst kommunikation. Skal vi kort forklare, hvorfor kategorier gør det lettere at bygge sætninger? Gerne. Når du ved, at du er i stressskuffen, leder du kun efter passende adjektiver. Så bliver valget mindre. Hjernen slapper af. Og du kombinerer kategorien med grund eller behov, som vi taler om senere. Super logisk. Dermed har vi lagt fundamentet. Klar til næste skridt. Ja. Om lidt viser vi, hvordan man bygger enkle sætninger. Så bliv hængende, træk vejret dybt og samle gerne eksempler. Vi høres ved om lidt. Byg simple følelsessætninger. Så nu bliver det praktisk. Vi forklarer, hvordan man bygger simple følelsessætninger. Præcis. Vi taler kun om mønstre, ikke færdige sætninger. Så forbliver I kreative. Første skridt, strukturen. Ofte har man brug for 3 byggesten. Byggesten 1 er subjektet, ofte et pronomen som jeg eller du. Byggesten 2 er et verbum. I følelsessætninger bruger man tit verbet være.
Byggesten 3 er selve følelsesordet, for eksempel et adjektiv fra en kategori. Grundmønstret er altså subjekt plus verbum plus følelse. Helt simpelt. Mønstret passer til næsten alle hverdagssituationer. Mange lærerne er bange, fordi de tror, at følelser kræver svær grammatik. Det er rigtigt. Men basismønstret er kort og klart. Det virker ikke uhøfligt. Nu om betoning. Man kan ændre intensiteten. Ja, man sætter et lille ord foran følelsesordet. For eksempel et ord for svagt eller et for stærkt. Hvis man er usikker, vælger man hellere et svagere ord. Det lyder høfligere. God pointe. I danske samtaler virker et meget stærkt ord hurtigt dramatisk. Sætningsmelodien er også vigtig. Man kan sænke stemmen for at virke rolig. Eller man hæver stemmen lidt for at vise positiv energi. Næste punkt. Kontekst. En kort tilføjelse forklarer, hvorfor man føler sådan. Man sætter bare en lille enhed efter følelsesordet. Det kan være et ord for grund, efterfulgt af en kort bisætning. Men brug korte bisætninger her. Lange strukturer forvirrer på A2-niveau. Netop. 1-2 oplysninger er nok. Nogle gange ønsker man at gøre sætningen blødere. Der er 2 tricks. For det første, et høflighedsord i starten. For det andet, lad stemmen blive svagere i slutningen. Et andet punkt er timing. I samtaler kan man også sige et ord forud. Så forbereder man den anden. Det virker respektfuldt. Mange lærerne glemmer pauser. En kort pause efter følelsesordet hjælper lytteren. Rigtigt. Det giver tid til at bearbejde. Lad os komme til kropssprog. Det støtter sætningen. Et åbent blik passer til positive følelser. En rolig håndbevægelse hjælper ved stress eller tvivl. Men kropssproget må ikke være for stort, ellers distraherer det. Nu et kort overblik over fejltyper. Fejl 1. Følelsesordet står i forkert form. Fejl 2. Verbets placering er forkert. Fejl 3. For mange bisætninger bryder flowet. Vores råd. Øv først grundmønstret. Tilføj så langsomt elementer. En notesbog hjælper. Der kan man samle egne mønstre. Skriv mønstret øverst og sæt egne ord ind under. Så ser man, hvilke dele der kan skiftes ud. Et andet trick. Læs højt. Stemmen mærker, om sætningen lyder naturlig. Ja, danske ører kan lide en klar rytme. For lange blokke lyder hårdt. Hvis man er usikker på tonen, kan man bruge et lille fyldeord. Men brug det sparsomt, ellers virker sætningen usikker. Tillid er vigtigt. En klar sætning viser selvtillid. Og folk reagerer positivt på klarhed. Et punkt mere. Man kan koble sætningen med et spørgsmål. Så inviterer man samtalepartneren til at svare. En let stigning i stemmen til sidst er nok. Men pas på konteksten. For mange spørgsmål i træk virker som et forhør. Derfor anbefaler vi balance. Del først, spørg bagefter. Grundmønstret kan også bruges i dagtid. Man ændrer blot verbet til fortidsform. Eller man bruger fremtid, når man taler om forventninger. Mere avancerede tider kommer senere. I dag er nutid nok. Lyder godt. Samlet, subjekt, verbum være, følelsesord. Derefter valgfrit intensitet, grund, høflige ord, spørgsmålstegn. Og selvfølgelig rolig vejrtrækning, klar udtale. Så har vores lyttere et solidt skelet. Jeg vil opmuntre dem til at øve med det samme. Måske lige efter denne episode. Ja, tag en følelse fra i dag og lav 3 varianter. En helt neutral, en blød og en stærk. I vil høre, hvor forskelligt de lyder. I mærker så, hvilken variant der passer til hvilken situation. Mikkel, skal vi kort tale om udtalefælder? Gerne. Læg mærke til R-lyden i følelsesord. Mange emotioner har det R. Meget sandt. Et klart, men ikke for hårdt R lyder venligere. Endelsen orden kan også lidt sluges. Øv den langsomt. Talefart er afgørende. En langsom sætning viser ro. En hurtig sætning kan vise begejstring, men også nervøsitet.
Vælg jeres tempo bevidst. Jeg synes, vi har forklaret grundmønstret godt. Ja, i næste kapitel går vi dybere i komplekse følelser. Glæd jer! Vi høres snart. Beskrive komplekse følelsestilstande. Nu går vi et skridt videre og taler om komplekse følelsestilstande. Ja, det betyder ikke kun én følelse, men ofte 2 eller 3 på samme tid. Mange lærerne ved ikke, hvordan de udtrykker sådan en blanding, uden at lede længe. I dag viser vi en byggeplan, der pakker flere følelser og en grund i én sætning. Første tanke. Du har brug for en hovedfølelse, som står i centrum. Derefter tilføjer du en anden følelse, som farver hovedfølelsen. Man forbinder de to følelser med et lille broord. Broordet viser, om følelserne støtter hinanden eller arbejder mod hinanden. For eksempel et ord, der viser samtidighed, eller et ord, der viser spænding. Derefter har man brug for en enkelt grund, der forklarer, hvorfor følelserne opstår. Grunden kan være en begivenhed, en tanke eller et minde. Det er vigtigt at holde grunden kort, så sætningen bliver let. Nogle stabler mange grunde, men det gør sætningen svær at forstå. Bedre er én grund og måske et tidsord, ikke mere. Rækkefølgen er hovedfølelse, broord, anden følelse, et lille årsagsord, så grunden. Dette mønster lægger lag på følelser uden at overbelaste grammatikken. Mange øvede bruger lange bisætninger, men A2-lærerne bliver bedst ved hovedsætninger. Senere kan man forbinde sætninger, men først tæller klarhed. Et trick er at vælge den anden følelse i samme ordfelt som den første. Så opstår harmoni, og udtalen ligner, hvilket gør talen lettere. Hvis følelserne er meget forskellige, hjælper en lille pause efter broordet. Pausen giver lytteren tid til at forstå vendingen. Lad os nu se på ord, der maler følelsen videre. Man tilføjer et pyntende ord før eller efter følelsesordet for at give dybde. Her gælder heller et enkelt pyntord end 3 svære. For mange dekorationer lyder på dansk hurtigt kitschet eller tungt. Hvis du bruger et billede, bør det komme fra hverdagen. Billeder fra natur eller krop lyder ofte ægte. Vigtigt spørgsmål. Hvor placerer vi oplysninger om varighed? Varigheden kan komme efter grunden, indledt af et lille tidsord. Så forbliver hoveddelen kompakt, og slutningen giver ekstra detaljer. Man kan i stedet at nævne en virkning, alt efter samtalens mål. For eksempel kan man vise, hvordan følelsen påvirker handlingen. Så viser man ansvar og gør samtalen løsningsorienteret. Et andet byggesten er et blik fremad, altså en forventning eller et håb. Denne del står ofte til sidst og giver samtalen en positiv retning. Forventningen skal være kort, ellers mister lytteren hovedfølelsen. Kombirejl. Højst 4 informationsblokke i én sætning, mere forvirrer. Vil man sige mere, laver man hellere en ny sætning. Så forbliver rytme og udtale venlige for begge parter. Betoning kan vise her, hvilken følelse, der er vigtigst. Læg stemmen lidt højere på hovedfølelsen, lavere på den anden. En tydelig betoning gør også broordet hørbart. Uden betoning lyder sætningen monoton, og dobbeltfølelsen går tabt. Øv nye sætninger langsomt først. Øg så tempoet. Så integrerer hjernen melodi og grammatik samtidig. Spørg jer selv. Hvad vil jeg virkelig vise, og hvad er kun pynt? Når I kender svaret og skærer modigt alt overflødigt væk. Så virker sætningen ærlig, og samtalen forbliver klar. Før vi går videre, ordner vi trinene kort. Fast, hovedfølelse, tone, broord, tredje, anden følelse, fjerde grund, femte valgfrit varighed eller forventning. Sekste vælg betoning, syvende sæt pauser, ottende fjern unødige ord. Mestre i denne liste kan I tale meget nuanceret. Hav mod til fejl. Uden øvelse forbliver teori teori. I næste kapitel taler vi om at finde behov ud fra disse følelser.
Udtrykke følelsesmæssige behov. Velkommen tilbage. Nu ser vi på behov, der kommer fra følelser. Præcis. En følelse viser først kun en indre tilstand. Men ofte gemmer der sig et ønske eller en grænse bagved. Når vi siger behovet højt, kan andre reagere bedre. Mange lærerne bliver ved følelsen og undrer sig, når intet sker. Derfor viser vi i dag et enkelt mønster for behov. Byggesten 1 er igen følelsen, men meget kort. Byggesten 2 er et lille ord, der viser retningen. Vi kalder det et behovsord, for eksempel behøver eller vil gerne. Byggesten 3 er det konkrete objekt eller den handling, der hjælper. Objektet kan være materielt, som vand, eller abstrakt, som ro. Vigtigt punkt. Klarhed. Jo klarere objektet er, desto lettere reaktionen. Mange siger kun, jeg har brug for hjælp. Men hvilken hjælp præcist? Bedre er, jeg har brug for 5 minutters pause. Eller jeg har brug for en forklaring med billeder. Mønstret er altså følelse, behovsord, objekt. Du kan adskille følelsen med et komma, så lyder det flydende. Eksempelstruktur: føler mig stresset, behøver frisk luft. Eller føler mig usikker, vil gerne have klare trin. Hvis objektet vedrører en person, tilføjer man en lille høflig del. For eksempel kan du, eller er det muligt, at du har. Så lyder anmodningen venlig og respektfuld. Tonefaldet er afgørende her. En rolig stemme åbner døre. Man kan også sætte en blød sætning foran, som jeg ville gerne. Den sætning mindsker trykket for lytteren. En hyppig fejl er at skjule behovet i et spørgsmål. For eksempel, måske kunne vi? Det lyder usikkert. Bedre er en klar udsagnsætning med spørgsmålstegn til sidst. Så viser man både klarhed og åbenhed. Nu til grænser. Et behov kan også være en grænse. Så bruger man et negativt ord efter behovsordet. For eksempel, jeg behøver ingen lange møder i dag. Eller jeg vil ikke diskutere, fordi jeg er træt. Grænser virker kun, når de er korte og præcise. For mange forklaringer svækker udsagnet. Man kan føje en kort begrundelse til, men skal ikke. Er forholdet tæt, hjælper begrundelsen ofte. Med kolleger rækker grænsen måske uden detaljer. Nu til intensiteten i behovet. Man kan tilføje små ord. Ord som akut, kort eller lidt hjælper med vurderingen. For eksempel, jeg behøver akut vand. Eller, jeg vil gerne have lidt tid for mig. Så ved den anden, hvor hurtigt der skal handles. Et andet aspekt, tidsramme. Sig, hvornår du behøver noget. 2 korte ord er ofte nok. Senest i dag, i morgen tidligt. Det gør ønsket målbart og planbart. Nu til høflighed i grupper. Man kan bruge vi i stedet for jeg. Så lyder sætningen samarbejdende og inviterer til fælles handling. Eksempel. Vi behøver ro på kontoret i dag. Eller vi vil gerne have klare roller i projektet. Hvis behovet kun gælder mig, bliver jeg ved jeg. Lad os se på typiske snubletråde. Første snubletråd. Følelse glemt, kun ønske nævnt. Så mangler kontekst, og den anden forstår ikke vigtigheden. Anden snubletråd. For mange ønsker i én sætning. Bedre at sortere ønsker og sige dem enkeltvis. Tredje snubletråd. Passiv form i stedet for aktiv. Passiv skjuler ansvar, aktiv giver klarhed. Et tip. Øv foran spejlet. Så hører I, om udsagnet lyder klart. Og især om kropssproget støtter ordene. En åben holdning signalerer vilje til løsning. Krydsede arme kan svække behovet. Prøv at virke blød, men bestemt. Jeg anbefaler også at øve behov skriftligt. For eksempel i en dagbog. Skriv 3 sætninger. Følelse, behov, objekt. Læs dem så højt. Det træner udtale og selvtillid. Vi vil gerne høre fra jer. Hvilket behov er sværest på dansk? Skriv til os. Måske har vi gode råd. Om lidt går vi videre til at spørge de andre. Bliv nysgerrige og åbne.
Spørg andre om deres følelser. Vi er tilbage. I dag ser vi på, hvordan man spørger andre om deres følelser. Ja. Mange lærerne ved ikke, hvordan de får en person til roligt at åbne sig. Kunsten ligger i 3 trin. Invitation, giv plads, spørg ind. Første trin er invitationen. Vi har brug for et spørgeord og et blødt indledningssignal. Indledningssignaler er små ord, der viser, at du er interesseret. For eksempel et ord, der viser opmærksomhed, eller en lille lyd af omsorg. Efter signalet kommer spørgeordet og så følelsesfeltet. Følelsesfeltet skal være neutralt, så du ikke presser en bestemt emotion. Vigtigt. Brug åbne spørgsmål, så svaret bliver mere end ja eller nej. Åbne spørgsmål starter med ord, der spørger til kvalitet, ikke til mængde. Andet trin er at give plads. Efter spørgsmålet skal der komme en pause. Pausen viser respekt. Man afbryder ikke, når den anden vil tænke. Mange lærerne bliver urolige i stilheden. Men stilhed er en del af spørgsmålet. Et tip. Tæl stille til 3, før du taler igen. Når den anden svarer, kan du nikke eller bruge små lyttelyde. Disse signaler viser, at du lytter uden at afbryde. Tredje trin er at spørge ind. Man tager et nøgleord fra svaret. Derefter stiller man et blidt uddybende spørgsmål. Ikke et nyt emne. Uddybende spørgsmål skal igen være åbent og kun tage én detalje. Så føler taleren sig set, ikke testet. En almindelig fejl er at give råd med det samme. Ja. Råd kan tidligt føles, som om du vil lukke følelsen. Bedre er først at vise forståelse. Det kaldes spejling. Du gentager kort det, du hørte med dine egne ord. Spejling hjælper med at fjerne misforståelser. Derefter kan du spørge, om der ønskes et råd. Hvis personen siger nej, bliver du i lytterrollen. Når man spørger til følelser, spiller tonefald en stor rolle. En rolig, dyb tone virker tryg og varm. En for hurtig tone kan lyde nervøs eller hård. Ordvalget skal også være enkelt. Korte sætninger mindsker pres. Nogle lærerne bruger mange modalverber. Det kan virke belærende. Bedre er direkte, men bløde spørgsmål. En mulighed er at bruge sin egen følelse som døråbner. For eksempel deler man kort, at man er bekymret og spørger så. Det gør situationen symmetrisk. Men pas på, stjæl ikke scenen. Fokus bliver hos den anden. Et andet tip. Nævn konteksten. Hvis du nævner anledningen, virker spørgsmålet mindre pludseligt. For eksempel efter et langt møde eller efter en eksamen. Lad os se på kulturelle nuancer. Danskere værdsætter direkte tale, men altid med respekt. Derfor spørg klart, men pres ikke private detaljer frem. Hvis personen undviger, accepterer du det. Du kan tilbyde at tale videre senere. Så er døren åben, og den anden beholder kontrollen. I grupper er det sværere. Man bør først henvende sig direkte til én person. Spørgsmål til hele gruppen kan skabe pres og tavshed. I grupper virker en fælles check-in med frivillig deling godt. Man kan for eksempel spørge, hvem der har lyst til at dele, i stedet for at udpege nogen. Et kort øjenkontakt viser, at du virkelig vil lytte. Og læg telefonen væk. Øjenkontakt er det bedste signal. Et ekstra emne, digitale spørgsmål. Online mangler kropssprog. Man kan bruge emojis med måde. Men klare tegn og korte afsnit hjælper mere end farverige billeder. Du kan også tilbyde et tidsvindue, hvis svaret først kommer senere. Så undgår man pres og misforståelser. Til slut en miniplan, invitation, pause, spejling, uddybe, eventuelt råd. Den, der øver plan, får hurtigt bedre samtaler. Vi er spændte på, om I får gode erfaringer med det. Skriv jeres historier til os. I næste kapitel viser vi jer, hvordan en hel samtale kan forløbe. Vi høres om lidt. Mestre en ægte samtale. Velkommen til den vigtigste del. Nu viser vi forløbet i en ægte følelsessamtale.
Præcis. Vi samler alt, hvad vi har lært. Følelse, grund, behov, spørgsmål. Forestil jer 2 venner, lad os kalde dem Anna og Bo. De mødes efter arbejde. Anna starter samtalen, fordi hun føler sig blandet. Hun bruger det simple grundmønster. Hun vælger sin hovedfølelse, måske træthed. Så tilføjer hun let glæde, for dagen var også god. Hun nævner kort grunden. Mange opgaver, men ros fra chefen. Dermed har hun lagt lag på følelserne og givet kontekst uden svær grammatik. Nu kommer Annas behov. Hun ser, at hun har brug for ro, men også for samtale. Det signalerer hun klart. Det skaber struktur for næste fase. Bo lytter aktivt. Han nikker, spejler hovedbudskabet og stiller et åbent spørgsmål. Han spørger for eksempel, hvilken del af dagen, der rørte hende mest. Det uddyber emnet uden at forlade Annas linje. Anna svarer og beskriver den travle arbejdsfase. Hun holder fast i hovedfølelsen. Bo tilbyder derefter hjælp. Han spørger, om Anna vil have råd eller bare lytning. Anna vælger lytning. Nu lægger Bo mærke til pauser. Han holder øjenkontakt og undgår forstyrrelser. Derved føler Anna sig tryg. Efter et stykke tid deler Bo sin egen følelse. Han er tilfreds, men også eftertænksom. Han fortæller kort, at han nåede en milepæl i projektet, men føler sig usikker på næste skridt. Så opstår symmetri. Begge har delt, begge har lyttet. Anna griber Bos usikkerhed. Hun spørger blidt om hans mål for ugen. Bo formulerer sit behov. Han ønsker klare prioriteter og måske feedback fra kolleger. Anna bekræfter, at hun kan give feedback. Hun spørger til den passende form. Bo vælger en kort talebesked om aftenen. Så er detaljerne på plads. De afslutter udvekslingen med et kig fremad. De planlægger at mødes i weekenden. Denne udsigt afrunder samtalen og giver positiv energi. Lad os se på de strukturer, vi lige hørte. 1. Start med følelse plus grund. Tilbrug udtryk behov klart. 3. Aktiv lytning med spejling og åbne spørgsmål. 4. Del egne følelser for balance. 5. Gør behov konkrete og lav en plan. 6. Slut af med fremtidsblik eller tak. Hvis I bruger denne rækkefølge, flyder samtalen naturligt. Et tip. Skriv de 6 trin på et kort. Brug det som stille guide. Nu til typiske hindringer. Hindring 1. Taleren glider for langt væk. Løsning. Før bliv tilbage til hovedfølelsen. Hindring 2. Lytteren hopper for hurtigt til løsninger. Løsning. Vis først interesse. Hindring 3. Tidspres. Løsning. Aftal et kort tidsvindue eller flyt mødet. Hindring 4. Huller i sproget. Løsning. Brug enkelt ordfelt. Vær ikke bange for pauser. Noget mere vigtigt. Følelsesmæssig sikkerhed. Stemningen gør forskellen. Et roligt miljø, måske en kop te, hjælper. Mobiler på lydløs, åben øjenkontakt, afslappet kropsholdning. Den, der føler sig tryg, deler ærligere. Det er kernen i følelseskommunikation. Et andet tip. Giv til sidst en kort opsummering for at undgå misforståelser. For eksempel, altså, du føler X, behøver Y'en, og vi gør Z. Er det rigtigt? Denne mini-checkliste viser ansvar. Hvis den anden nikker, ved man, alt er klart. Hvis ikke, kan man justere detaljer med det samme. Så slutter samtalecyklusen rent. I kan øve strukturen i jeres dagbog. Skriv en fiktiv scene med 2 personer. Spil begge roller højt. Så træner I følelsessætninger, spørgsmål og opsummering. Brug enkle ord, hold trinene. Snart går det automatisk. Vi vil gerne vide, hvilken scene I prøver. Del den med os. I næste kapitel taler vi om mod og praksis. Bliv hængende, det kan betale sig. Mod til følelsessprog. Vi er næsten ved vejs ende med vores tema. Ja, nu vil vi tale om mod. Mod til at dele følelser på et fremmedsprog. Mange lærerne er bange for fejl eller for at lyde mærkelige.
Jeg husker, da jeg for 6 år siden ville sige forvirret og sagde forvirrende i stedet. Alle grinede venligt, og det gik fint. Fejl hører til. Uden fejl ingen vækst. At tale følelsesfuldt betyder at være sårbar, men sårbarhed skaber nærhed. Præcis. Når vi er åbne, inviterer vi andre til at være åbne. Start småt. Et enkelt jeg er træt kan være begyndelsen. Så måske en sætning mere. Grunden et lille behov. Hjernen lærer i trin. Hver trin styrker tilliden til din stemme. Et tip, jeg giver mine elever. Vælg et følelsesord per uge. Brug det hver dag. Så sætter det sig i hverdagen. Snart lyder det naturligt. Mod vokser også gennem gentagelse i trygge rum. Et trygt rum kan være et sprogcafé, en studiegruppe eller bare din dagbog. Man kan skrive følelser ned og så læse dem højt. Eller lave en lille udfordring med en ven. Hver aften deler man dagens følelse. Det handler ikke om perfektion, men om ærlighed. Et andet punkt. Kropssprog bruger alle, uanset sprog. Når ord mangler, hjælper et varmt blik eller en rolig gestus. Det mindsker presset for perfekte ord. Mod betyder også at acceptere kulturelle forskelle. Nogle kulturer laver small talk før følelser. Danskere går ofte hurtigt til sagen. Det kan forvirre, men også gøre det lettere. Færre omveje, mere klarhed. Lærerne må gerne sige, at dansk er deres andet sprog. En kort sætning som jeg øver endnu åbner hjerter og ører. Og skaber ofte beundring i stedet for kritik. Jeg har utallige gange set, at modersmålstalere blev tålmodige, når de hørte, at nogen lærer. Så ingen frygt for at vise læringsrejsen. Mod er også at tillade pauser. En tænkepause er ikke en fejl, men viser omhu. Taleren respekterer sin følelse, lytteren mærker det. Vi bør også have mod til at bede om hjælp, når et ord mangler. For eksempel, hvad siger man, når man er lidt nervøs, men positivt spændt? Så lærer man et nyt ord, når behovet er ægte. Det hæfter sig fast. Og hjælperen føler sig værdsat. Mod kræver energi. Derfor er selvomsorg vigtig. Nok søvn, vand og pauser hjælper med klare sætninger. Når hovedet er træt, snubler tungen lettere. Min tommelfingerregel. Først trække vejret, så tale. Lyder simpelt, men virker. Til sidst en påmindelse. Følelseskommunikation er en vej, ikke et mål. Hvert skridt tæller, også de små. I dag et ord, i morgen en sætning, snart en hel samtale. Fejr hver fremgang. Et indre high five motiverer mere end selvkritik. Glem heller ikke humor. Latter løsner spænding. Især med følelser må det gerne være let. Et smil gør et tungt emne mildere. Dermed er vi ved slutningen af vores refleksion. Jeg synes, det var en opmuntrende runde. Helt sikkert. Vores lyttere har forhåbentlig lyst til at tale modigt. I sidste kapitel samler vi alt og siger farvel. Bliv hængende, vi lyttes snart. Tilbageblik og farvel. Wow, Sofie, jeg tror, vi har tegnet en stor bue i dag. Helt sikkert. Fra hvorfor til mod, alt var med. Jeg synes, det er et godt punkt til langsomt at afslutte. Ja, det føles afrundet. Ved du hvad? Det er et godt sted at samle alt kort. Skal jeg? Gerne opsummer for vores lyttere. Okay, jeg prøver det kort og klart. Først forklarede vi sig, hvorfor følelser er vigtige. De skaber nærhed, forhindrer misforståelser og gør læring levende. Så kom de 7 hovedkategorier. Glæde, stress, forvirring, frustration, ro, spænding og tvivl. Derefter talte vi om grundmønstret. Subjekt, verbumvære, følelsesord, plus små ekstra for intensitet og grund. Næste skridt viste dig, hvordan man lagde 2 følelser og 1 grund sammen for mere dybde. Derefter kom behovsmønstret. Følelse, behovsord, konkret objekt eller handling. Vi tog os grænser, høflighed og tidsramme med. Senere forklarede vi, hvordan man stiller åbne, respektfulde spørgsmål til andre. Invitation,
pause, spejling, uddybe. Så tegnede vi en hel samtale, hvor begge sider delte følelser, grunde, behov og planer. Til sidst taler vi om mod. Starte småt, acceptere fejl, brug sikre rum, give pauser, bede om hjælp. Nu har vores lyttere en værktøjskasse til ægte, ærlig kommunikation på dansk. Det var en meget klar opsummering. Tak. Selv tak. Jeg håber, at lytterne kunne følge med. Det tror jeg. Og selv hvis alt ikke sidder nu, gør øvelse mester. Rigtigt. Nu mangler vi kun at sige farvel. Mikkel, det var virkelig dejligt at tale med dig i dag. Din optimisme smitter. Tak, Sofie. Jeg beundrer din rolige måde at lytte på. Det gør hver snak værdifuld. Også til vores lyttere. Tak fordi I var med. I brugte tid, energi og måske også mod. Vi håber, I tager mindst en ny sætningsform eller et nyt billede til jeres følelsesordforråd. Teste lærte allerede i dag. Måske med en ven, en kollega eller i dagbogen. Og hvis I har spørgsmål eller succeshistorier, skriv til os. Vi elsker feedback. Bliv nysgerrige, vær ærlige og giv jer selv plads til fejl. For netop disse fejl bliver snart til sikre skridt. Vi siger farvel nu. Det var inspirerende at tale om følelser på dansk sammen. Vi ses næste gang, kære lærerne. Tak for at lytte. Hej hej og alt det bedste på jeres sprogrejse.